satan lysested. Undskyld. Ja, okay. Undskyld. Nej, ikke igen. Kom så. Kom, man Gris. Kom så. Kom så. Smil lige til os. Fans. Fans. Hvad fans? Fans. Kom, push. Kom. Ja, uddannelse. Her kan I se bolden helt inden fra en god. Godt. Smil til jeres fans. Hey. Tag den, det er Sofia. Godt. Hvad så, du skil? Smil til fansene. Kom så. Det er så. I dag. Og det her er en vigtig kamp. Så er vi klar. Der står 10-1. Ja, 10-1. Spil. Gisse.